Rasmus, det er fuldstændig fantastisk. Fuldstændig fantastisk. Og de her i tårn her, så kommer de jo bare helt ind. Det er jo en kører. Kom, Rasmus. Gang i den i 2,5 timer, og der, vi har ikke lavet andet end næsten at skyde gæst, så det var fuldstændig fantastisk. At skyde forbi nogen har vi også gjort.